Ja. Det er ikke et kamera. Hvad? Det er jo ikke et Oké, kamera. zo is dat net dat hij man zegt gaan ze verschillen daar. Fire. Hvad? Ja. Nå, vil du have ham blevet siddende, Marina? Vil du have siddende, eller måske have det? Hvad siger du, papi? Hvad siger du? Vi fik en Nu er gave der med. stadigvæk vinter. Nej, vi kom gerne mere. Noget boklat. Ej, det var det fint. Tog. Nej, fint, hvor var det fint, hva'? Er det fint? Og så også var det ikke så varmt. Det var kun 14 grader. Det er rigtigt. Sofia? Det er rigtigt. Der var faktisk varmt i Sønderborg. Der var så gået lidt hold over. Hun gik ved Der Sønderborg. var lidt i det hele rent, men det er ikke Der er ikke noget nu. Og de der hvide. Men De er ikke... Hvad sagde du? han kan ikke helt komme i den. Jamen, det er da kun godt. Så stod han så. Jeg gav dig den nye fødselsgave, jeg er ret sikker på. Kunne du komme igen? Om at tage noget? Ja, det kunne en 5-årig. Ja, fint. Det er ligesom mit. Det er ligesom mit. Men hvad? Så Altså med det der vi kører kontrol. en 5-årig. 5-årig periode, så det er Går ligesom med. mit. Og han fik ham manden, han skub på briksen og det hele. Dejligt. Og jeg havde nemlig en, jeg synes var lidt træls. Men nu har både partilæge og kraftlægen set det. Så nu må vi gå ud fra, at det ikke er. Men så havde han en, han skulle holde øje med. Det synes jeg godt. Det er sgu godt. Ja, det var jeg glad for. Hvad for Ja, noget? netop. For jeg havde nemlig tænkt, hvis det var sådan noget, man de bare kiggede det sted, der, så tænkte jeg så. Selv og baller tjekker det. Nå. Ja, Så sagde jeg, fingrene ligger Han så er gik han. en som er så vant til at have. Nej, hvor er du smart i dag, Sofia. Hvorfor er jeg Jeg synes, det er fast i- smart i